Goddag og velkommen til Katten News. I dag skal vi snakke om adgangskravene, der kommer ved den nye gymnasiereform. Og vi har så været rundt på skolen for at snakke med nogle elever om, hvad de tænker om adgangskravene, og hvor meget det fylder i deres hverdag. Jo, men jeg tænker, at et minimum, det skal vel være 4, fordi det er sådan ret, altså under standard, eller ret lige under normalt, og så det er heller ikke den sværeste karakterscore. Jeg synes, de er rigtig dårlige. Jeg synes, at alle burde kunne få en uddannelse, så der burde ikke være et karakterkrav. Altså, jeg tror, det bliver bedre. Jeg tror, der kommer meget mere arrangement. Det synes jeg egentlig, det er en meget god idé, fordi at springet fra, folkeskole til gymnasiet, det er et ret stort spring. Ja, altså, der vil jo ikke være så stor en forskel. Altså, så vil alle jo være kommet ind på grund af deres karakter, og det betyder så nok også, at de har en høj karakter, og de er gode, så der vil måske være forskellige... Ja. Det er jo, altså, det kommer an på, hvad man vil med sit liv. Altså dem, der ikke skal bruge et gymnasie til noget, altså det hellere vil læse af erhvervsuddannelse, eller hvad det hedder, de kan jo næsten slække. Altså jeg synes, det er meget negativt, fordi jeg synes, det er godt i klassen, at vi har nogen, som er udviklet mere end de andre, fordi at på den måde, så får begge parter, så bliver der måske ikke så stor en konkurrence i det, fordi at så får begge parter noget at lære fra hinanden. Ja. Det synes jeg, fordi at gymnasiet, det kræver, at du skal kunne komme ind, også for at kunne komme ud. Ikke kun at komme ind, men ja. Det virker ikke til, at de unge på Odense Katedralskole tænker alt for meget over de nye adgangskrav. Men heldigvis har vi vores studievejleder Morten, som har en masse at sige om emnet. Nej, jeg tror faktisk reelt ikke, sådan som de har lagt snitkrav, så kommer det ikke til at gøre den store forskel for de elever, som vi ligger i forvejen over det krav, 99% vedkommende cirka, mange i hvert fald. Så jeg tror ikke, det har nogen reel betydning. Altså jeg synes jo dybest set, bare man skulle holde fast i sådan som det har været, at man kommer ind, hvis man er erklæret parat, kan man sige, og så ikke kigge på de der karakterer. Fordi i virkeligheden er det meget det, der er afgørende, synes jeg, at min oplevelse er, at hvis man er klar og gerne vil det her, jamen så kan man flytte sig også for meget lave karakterer og komme godt med. Men hvis man ikke er klar og ikke er indstillet på at gøre det her, jamen så bliver det svært, uanset hvor gode karakterer man har.